Jeg tænker, at jeg gemmer husturen til en anden video, men det hus, vi har fundet her, er i 6 plan. Det lyder voldsomt. Det er sådan nogle halve plan. Vi har min man cave hernede, som også fungerer som mit kontor. Så står jeg lige nu i vores spisestue, vores stue, og så har vi køkken herover, og så er der oppe af trappen har vi Victor, min knæksværelse, og så bor vi i vores soveværelse en gang længere op igen. Og på øverste etage, der har vi et vaskerum, og en halv etage højere op, der har vi så sådan et udeområde. Det er ikke rigtig noget, vi bruger andet end til at hænge tøj op. Eller Susan gør, jeg kan bedst lide at bruge tørretumbler, men altså, det går lidt hurtigere og lidt nemmere. Det var fedt med det. Men det er om ikke andet sådan har set ud. Igen, vi laver en hustur i en senere video. Ja, det er lige gået op for mig, at her i min første YouTube-video har jeg allerede trådt de første over tæerne. Miljøaktivisterne vil sige, at jeg bruger tørretumbler, når der er 20 grader udenfor og høj sol. Så det gør jeg selvfølgelig ikke. Jeg hænger alt tøjet op og lægger det også selv sammen.